øst for os, og det kommer til at påvirke de temperaturer, vi har i weekenden. Men først og fremmest skal vi lige se på vejret i dag, hvor der ligger nogle høje skyer ind over Danmark. Det kan godt se lidt voldsomt ud her på satellitbilledet, men når man nede på jorden og kigger op, jamen, så vil solen faktisk kunne skinne igennem, men det vil bare give det her lidt mælkehvide skær hen over himlen. Så en ganske flot og solig morgen. Der er også en hel del vind, det gælder specielt hernede i det sydlige, hvor vi kommer op på en hård vind, hvorimod heroppe i den nordlige egning, der er det altså en frisk til i jævn vind. Ja, det er sådan en, det vil så også betyde, at det er, en østenvind, at her langs de østvendte kyster, der er temperaturerne ikke helt så høje, de når heller ikke helt så højt op i dag, hvorimod de er så omkring de her små 20 grader i formiddagstimerne, og ude på eftermiddagstimerne, jamen, der skulle vi nok lige passere de 20 grader, og de holder sig under 20 grader langs kysterne, og det vil fortsat blæse. Det er først i aftentimerne, det stemmer lidt mere af. Og så kan det være, at der kommer noget regn i aftentimerne. Indtil nu har skuespillerdrømmen haft svært ved at blomstre og blive til virkelighed hos folk med handicap, men nu er der lys for enden af tunnelen for folk bag TV Glad har nu etableret teaterskolen Teater for mennesker med handicap. Anna Poulsen, de er elever på den nye teaterskole. Godmorgen, velkommen til. Også godmorgen og velkommen til dig, Jens. Hold da op, skat. Der har lavet jeres version. Snedronningen, det kommer her. Skal du ikke tale til mig? Du hørte dig selv, hvad prinsen og prinsessen sagde. Jeg skal behandle stop, mens de finder Kaj. Det var ikke de der efter Kaj. Hvad? De sagde dig. Skal du sige med mig? Ja, Anne, du er simpelthen hjertelig. Fordi jeg ikke kan leve uden ham. Der er ingen andre end ham. Ingen. De råber bare igen. Ja, det er så en tidligere skuespillerelever, det her kan jo så blive jer senere. Sig, hvorfor vil du være skuespiller? Fordi det er drømt om altid, fordi at man er en anden på scenen, end man er. Hvorfor er det vigtigt, det der med at være en anden på scenen? Sådan. Ja. Men det er bare sjovt at være en anden. Hvorfor er det sjovt, det her med at være en anden? Har det noget at gøre med også sådan, som du opvokser, og det er noget barndom i din opvækst? Skal det hænge på gulvet? Hvordan det? Det er jeg ude varme og være lun for... Der ser så vemmelig tomt ud på gulvet. Anna, du har så at sige, og en masse andre gået på introforløbet til teaterskole. Ja, det er godt, skal. Skal det hænge lige på gulvet nu? Nogle gange De lovede, ja. Sådan er det at gå i skole. Ja. Men hvad har I lært? Koncentrere os og den ting, vi kan. Troede, vi kan. Hvorfor vil du gerne være skuespiller? Det vil jeg gerne have en hovedrolle. Og spille hovedroller. Som er mere på scenen. Kan du godt lide, at folk kigger på dig? Ja. Hvorfor det? Fordi jeg altid... Jeg synes bare, det er fedt, at folk kigger på en. Så han skal dække op med nogle ordentlige roller derovre, hvis du skal på scenen. Ikke noget med en lille birolle? Nej. Han skal ikke blive busk, Jesper. Jesper, du er en af initiativtagerne til den her teaterskole. Hvorfor har du startet?